skal i denne video se på en kort udledning af gitterligningen. Hvis man vil se en længere og mere grundig udledning, kan man se en anden video. Gitterligningen er skrevet op her nederst i den røde kasse. Den beskriver diffraktion af lys i et diffraktionsgitter, også kaldet et optisk gitter. Og det er den gitterligning, vi nu vil udlede. Vi starter herop i skitsetegning nummer 1. Vi ser lys komme ind herude fra venstre i tegningen. Det rammer nu spalterne i diffraktionsgitteret. Vi har tegnet kun 2 spalter, for at skitsetegningen bliver mere simpel. På den anden side af, eller vi kan måske lige tilføje, at på et rigtigt diffraktionsgitter er der naturligvis mange flere spalter end blot 2. Men det er altså en ting, vi gør for at få skitsetegningen til at være så simpel, at vi også kan nemt indtegne, hvad der foregår. På den anden side af diffraktionsgitteret, der udbreder lyset sig som ringbølger. Hver af de buede streger svarer til en bølgetop, det vil sige, at der, hvor de buede streger mødes, der vil bølgetop møde bølgetop, og vi vil have konstruktiv interferens. Der er et karakteristisk system i måden, som de her røde pletter, som der er tegnet frem her, hvor der opstår konstruktiv interferens. Der er en karakteristisk måde i deres placering, som medfører en række bestemte retninger i det her mønster. Og vi tegner nu en retning her igennem de 3 pletter med konstruktiv interferens, der ligger her. Så det giver altså en retning lige frem, vinkelret på gitteret. Vi indtegner nu også en skrålinje gennem de 3 her. Det giver en retning skråt opad, og vi tegner en retning gennem de 3 nede her. Det giver en retning skråt nedad. Vi kan se, at der er symmetri i situationen. Hvis vi nu har en væg her, skriver V for væg, så vil man inde på væggen kunne observere en række interferenspletter grundet konstruktiv interferens. Det er de pletter, vi nummererer n lig 0 i midten og n lig med 1 for den næste plet til hver side. Og tilsvarende, hvis vi havde lavet en større skitsetegning, kunne vi få flere interferenspletter med på tegningen. Vi skifter nu til skitsetegning nummer 2 for at se i lidt nærmere detalje, hvad der sker. Vi starter med at se på n lig med 0-pletten. Den fremkommer, fordi at bølger, der fra spalterne i diffraktionsgitteret bevæger sig præcis lige ud, fortsætter med at svinge i takt. Og det tegner vi på den her måde, at der vil være en situation, hvor at vi fra spalteåbningen og ned til hjælpelinjen for eksempel har præcis en bølgelængde. Det vil gøre, at de her 2 bølger svinger i takt. Det samme vil det gælde for de andre bølger, der passerer lige igennem, eller passerer direkte videre fra gitteret i vinkelret retning på selve gitteret. Og det vil altså give en retning, sådan at hvis vi nu for eksempel tegner de her 2 bølger, således at vi kan forbinde bølgetop med bølgetop, så vil der altså være en bølgefront, der bevæger sig i fremadrettet retning, præcis ned mod n lig med 0-pletten. Der vil altså være konstruktiv interferens i en retning vinkelret på gitteret og lige frem i forhold til den indkommende retning, vi startede med, at lyset kom fra. Så skifter vi ned til skitsetegning nummer 3. Der vil vi se på n lig med 1-pletten, hvordan den fremkommer. Og vi starter igen med et simpelt skitse af et gitter. Vi har kun 2 spalteåbninger. Og vi forestiller os, at vi starter her i øverste spalte. Der er en bølge, der kommer, og den når igen at svinge præcis 1 bølgelængde, indtil den når vores hjælpestreg. Hjælpestregen forbindes vinkelret på bølgens udbredelsesretning og ned til det andet gitterhul, spalteåbning, skal vi måske kalde det. Hvis det nu er sådan, at den bølge, der er startet her fra den øverste spalteåbning, præcis har svinget 1 bølgelængde, når den når op på linje med den bølge, der vil begynde at udbrede sig fra det nederste af de 2 spaltehuller, ja, så vil
Den blev lidt skæv, den der. Vi tager lige hurtigt retter det. Lyset har jo samme bølgelængde. Så det vil sige, at hvis den bølge, der har udbredt sig fra den øverste spalteåbning, har svinget præcis en bølgelængde, inden den er på linje med den bølge, der begynder at udbrede sig fra det nederste spaltehul, jo lidt senere, hvis man måler det som tid, ja, så vil de to bølger være i fase, de vil svinge i takt, og der vil dermed være en retning med konstruktiv interferens. Hvis vi gør det samme igen, forbinder to bølgetoppe her og her, så vil der være en bølgefront, der bevæger sig vinkelret i den retning. Jeg kan også lige sætte den her tilbage, da vi glemte lige sådan en vinkelret tegn der. Der vil være en bølgefront, der bevæger sig vinkelret på den retning, på den her forbindingslinje mellem de her to bølgetoppe. Og dermed vil vi have en retning her, som er den, der ender med at være n lig med 1-pletten. Vi skifter nu farve, fordi at nu vil vi se på en særlig trekant. Vi vil se på den her trekant, der fremkommer hernede mellem de to spalteåbninger, og så en retvinklet trekant, som er den trekant, der er fremhævet her med gult. Den trekant har jo D som hypotenuse. Det er en retvinklet trekant. Det er gitterkonstanten, det er afstanden mellem hver spalte i gitteret. Herover til venstre i tegning nummer 4, ja, der har vi en forstørrelse af den trekant, som vi har indtegnet herover i skitsetegning nummer 3. Det vil sige, at vi har den rette vinkel her, og hypotenusen hedder D. Vi så på tegningen før her, at der var præcis en bølgelængde, som bølgen fra den øverste spalteåbning havde nået at svinge på det tidspunkt, den nåede op på linje, så at sige, med den bølge, der så ville begynde at udbrede sig ned fra den nederste spalteåbning. Men vores situation med, at de to bølger ville svinge i takt, den forekom i vores forklaring før for en bølgelængde. Men hvis bølgen nu havde nået at svinge 2 bølgelængder, ja, så ville der jo igen være den situation, at de to bølger ville svinge i takt. Det ville jo også gælde, hvis den havde nået at svinge 3 bølgelængder eller n bølgelængder. Det vil sige, at vores betingelse for konstruktiv interferens er, at det her stykke her, som jo er det stykke, vi har, skal være længden af et helt antal bølgelængder, at hvis det er hvis det er n gange lambda, altså n bølgelængder, så har vi udtrykt betingelsen for, hvornår der opstår konstruktiv interferens. Vi kan nu simpelthen gå videre til at opskrive en ligning, der udtrykker det her, fordi vi ved, at sinus til en vinklen hedder her Vn, ja, det er lige med den modstående katete, det var n gange lambda, divideret med hypotenusen, det var d. Og nu kan vi gange igennem med d, så får vi, at sinus til Vn gange d er lige med n gange lambda. Og hvis vi, lambda blev ikke så pænt, det tror jeg lige, vi fjerner, så der ikke opstår misforståelser af, hvad det egentlig er, vi skriver. Og så kan vi til sidst vende den om og skrive n gange lambda er lige med d gange sinus til vinklen. Og så tror jeg så også lige, vi retter det der n, så det bliver et pænt n. Sådan der. Det var gitterligningen, vi endte op med her. N gange lambda er lige med d gange sinus til afbøjningsvinklen, og det var netop den, vi gerne ville udlede. Tak for at lytte med.